selvkørende teams ser ud som om, at det giver mindre sygefravær. Og der kan være noget med, at man både bliver set, men man også føler sig ansvarlig i forhold til sine kollegaer. Det at have selvkørende teams, hvor det fungerer, det er rigtig vigtigt i forhold til at reducere sygefraværet. Folk skal ikke gå på arbejde, når de er syge, hvis det er noget, der smitter. Vi skal jo ikke komme og smitte vores kollegaer, men vi kan godt komme på arbejde med ondt muskler og led i en stor udstrækning, fordi det at komme på arbejde kan være sådan næsten terapeutisk. Så det er ikke sådan, at jeg siger, at man skal gå på arbejde, når man har ondt. Man kan sige, at det kan godt være, når du går på arbejde, at du faktisk oplever, at du har mindre ondt, fordi du har et fokus et andet sted. Det kræver selvfølgelig noget af kollegaerne, så der skal være en forståelse for, at jamen, kom endelig, vær her, og så vær så meget du kan. Gør så meget du kan. Det er vigtigere, end at man bliver hjemme. Men man skal passe på, at man ikke slider på kollegaerne. Og det gør, og den, der har været sygemeldt tidligere, skal heller ikke være en byrde for de andre. Så derfor bliver man nødt til at tale om, hvordan gør vi det her smartest, længst muligt. Er der nogle hensyn, vi kan tage? Hvis vi ikke kan tage dem længere, så skal der også være rum til at kunne sige fra.